jeg tror også, at vi alle sammen har været i kontakt med kommunen på godt og ondt. Så når vi berører uduelighed, skrankepaveri, den lille mand, dem der går og gemmer sig lidt, og de kloge, der narer de mindre kloge, så tror jeg, at vi alle sammen kan genkende til noget af det. Men nu skal jeg også møde personerne. Og ud over spillerne, så har vi også nogle meget vigtige personer med til det her. Jeg er også med til at få det til at fungere. De er lidt fastlåste i deres plads, men vi kan vist godt klappe af dem der, hvor de nu er. Vi har vores soufflør, som er meget vigtig for os. Han sidder herinde, og det er Niels Jørgen Pedersen. Så har vi vores lys- og lydmand, som i år er Allan Koldrup. Så har vi også en til at trække tæppet for og fra, og det er Bertel Rasmussen. Og så har vi jo dem, der fortæller historien her på scenen. Og der kommer vi til at møde hr. Fransen, som er en selvglad rådhusbetjent, og han spilles af Vagn Skov. Kan vi prøve det igen? Så har vi fru Clausen, som er skrabborgmestersekretær, og det er Lone Dommerby. Så har vi Hedvig Svendsen, en mandhaftig rengøringskone. Det er Lone Gregersen. Så har vi hr. Hans Christian Bertelsen, den skvattede borgmester, som spilles af Alex Jensen. Og han er gift med fru Bertelsen, den østle borgmesterfrue, som spilles af Inge-Marie Sengel. Så har vi hr. Mortensen, det er byens korrupte entreprenør, som spilles af Mathias Jonas. Nu er pengene tilbage. Så skal jeg lige tænke til. Ja, det har du ikke. Nå, der er gang i forretningen. Så har vi hr. Sørensen. Det er sådan lidt sløv grundejer, som spilles af Jan Frimor. Ja, han kommer ikke så meget ud. Så er der Susanne Carlsen og Jonna Uldal, som er samfundstjener og journalist, som spilles af Åse Guld. Det er dem, vi kommer til at møde. Sæt jer godt til rette. Vi vil gerne slukke jeres telefoner. Tag godt imod dem, og god fornøjelse.